godt, du gør det, jeg siger han. Det kan lige mærke, at du kan lige godt sådan. Åh, oh, billede. Sorry. Det er godt. Hvis jeg havde penge og pinkort, lige nu taget 5-15, så havde jeg bare taget herfra på den anden vej lige. Til der, hvor vi tog billeder af Jeep'en også. Ja. Så er det første gang, jeg har set, det er bommene på motorvejen. Man kan også mærke, at gearkassen bliver lige nærmere med at gøre, når der kommer noget varme. Så holder vi den på, det er max for en boble. Ja. Så kører jeg selv i en boble, mand. Faktisk første gang, fordi jeg har ham manden, han var jo med i den anden jo. I den blå. Hvis jeg havde kørekort og penge til, så havde jeg købt den. Nå. Jeg skulle blive meget hjem og stå. Jeg er virkelig en tunge plæneklipper, det er. Det er sådan en fantastisk bil. Herlig bil, det er. Ja. Lige fint med lidt rundt i svinen. Jeg tror stadig, den filmer her. Ja. Ja, nej, det er ikke det, jeg siger. Jeg siger, at den... Er den er måske at komme til at stue lidt, eller? Er du sikker? Skulle du prøve til bare at spille med? Hvad med det? Vi skal jo lige have lavet en lyd af den til telefonen, til min telefon. Så jeg tænker, at lige går baggrunden af en, der er ikke gik til min baggrund. Bare lidt den der sæl mere, altså den er det fængt jo. Nå, men det er ikke det, men det er jo for bare, at den holder bare sådan nogenlunde ligesom i ej, hukse. Jeg kan godt lide de her pyntepuder, der er heroppe i hatten. Ja. Det synes jeg er sødt til boblerne. Ja, det er, nu tror jeg bare, at den er i første gear. Men det skulle være ligesom i Hiluxen, hvor jeg ja. Bare En herlig beat. Ja. Ja. Ja, for satan, ja. Hvis jeg får tykket et græs kørekort med politiet og en boble, ja, så vil jeg ikke lade være den resten af mit liv kun en boble. Og der er også bare den hele rigtige lyd, har den jo. Det lyder bare for voksen havetraktor, det der. Åh, jeg skal lige mærke at minde mig til goblingen. Der er rimelig meget bid i den, når man endelig... Pænklipper. Ja. Og den står i tomgang. Ja. Bobbe bliver i luften.
den, så det ikke duer til det ene. Har du sat de der vinduer der? Ja, ventilationsruder, ja. Det er bare verdens sødeste bil, det her. Det er også åbent. Nej, jeg tror bare, at vi prøver med midten til det. Så det eneste, jeg har kritik til boblen, det er, at det er den sødeste boble. Det er sgu da ikke en kritik, så er det, så er det i hvert fald positivt. Ja. Jeg ruller lige min linje ned. Nu kommer der ingen løbske... Ingen løfte... Løbske... Hvad den hedder... Splash endnu mere. Nej. Ej, du kan lige flyde med gearskiftet. Og stoppe videoen. Jeg vil se mor. Nå. Ja, den startede op. Ja. Jeg skal lige prøve at brække i os. Den giver kæmpe, kan man godt mærke, det virkelig hjælper det der med, at det kommer varme i den gearkasse, der hvor nemt den er at skifte gear i. Hvor er den tød? Hvor er den tød? Gå lidt ned der her, så vinder så. Gå tilbage til forhandleren her. Hvad er det her for en flaske, der ligger her? Jeg tror, det er noget additiv til brændstoffet, nu når den er lavet før, at man kørte med blyfri benzin og sådan noget, et eller andet mælkekarton af en eller anden slags. Hvor er den altså sød? Kom og så med mere af den ærlige lyd, når Max. Eller skiftemønster, ja. Skiftediagram, ja. Hvis jeg havde et bilkort nu, og jeg havde 35.000, så havde jeg fandme købt den på stedet. Det er en helvedes masse biler, mand. Ja. Og så skulle bare hjem til mig og stå, og så kunne kaste med hønder, og jeg kom i tøften af den. Ja. Mip, mip. Ja. Nå, jeg er på helvede her. Jeg tror simpelthen, at du vil gå ud, og du vil løbe ud til mig. Patrick, når man er ude og kører i VW Bobble. Nej, jeg tror fandme ikke, man kan starte med VW Bobble. Jeg synes, det var meget godt gået, når man tænker på, at det er sjældent at køre Camaro-motor. Det var bare fordi, jeg ikke var... det var fordi, jeg ikke var direkte op med min gearskift, så jeg kom til at sætte min tredje gear i stedet for anden gear. Så det var derfor, den bankede sådan. For at gøre dig med mærksom på, at du skulle sætte den i anden. Jeg kan godt mærke, at på speederen måske du også stå lidt på den, og du kan jogge lidt hårdt på den. Ja, men det hjælper virkelig, når man får noget varme i motor og gearkasse og sådan med hvor nemt den er at skifte med. Altså det, der kan man godt mærke det på den her. Det kunne være meget sjovt, hvis Karno kom ud og så jeg kom døft af sådan en boble der. Se, hvad jeg har brugt
35. Og kan man også bare lukke motoren og sådan noget. Altså, man kan virkelig lugte osen og sådan noget fra motoren, ikke? Det er så dejligt. Det er dejligt. Så kom kørende over til København i sådan en om sommeren. Og så er det København, og åh, hvor er den pæne boble. Så vil jeg sige 150 på tur. Hengesten sagde, jeg bliver altså nødt til at, du bliver altså nødt til at gå over på anden gear. Hengesten sagde det. Ja, for sagde den, ja, det kunne være hyggeligt. Og man nu så kunne det. Bare den penge. Den er gul. Jeg kan godt lide farven her på den. Ja, ja. Det er sådan en dejlig gul farve. Den er ikke sådan en skrigegul. Det er heller ikke en matgul. Det er godt lide sådan en gullig gul. Og det her hvide her. Der har lige lædebetræk det hvide her. Det er faktisk dejligt af puderne, og der er fjedring i det. Ej, det er ikke skrevet nok. Så boblen er og bliver min bil. Boblen er og bliver min drømme. Ja, jeg lyder faktisk næsten at køre den her lige så meget, som jeg kører med en Prezza i det. Selvfølgelig en Prezza var hyggelig mor, som man kører i mega hurtigt og sådan noget, men den her, den er altså rar, den er altså kær af. Det er en hyggelig lille... Ja. En hyggebil også, det her. Ja, en hyggebil. Det var sådan, at man skulle have, som tør at køre skovtur egentlig. Ordret. Ja. Og jeg så Tosses poppe i går. Kan vi lige holde ind her efter busstopstedet, og så lige slukke kameraet der.